Langt borte bag verdens have og bjerge findes Glimmeria. Karma, du skal udspionere Garpegård. Stark-familien og Garpe-familien har været fjender, så længe nogen kan huske. Er du sådan Stark? Hvad tror du selv? Men er det sandt, de spiser slamtusser til morgenmad? Hvad? Nej, selvfølgelig ikke. Hvem har sagt det? Dem derhjemme. Men dette var kun begyndelsen på det, som jeg vil fortælle jer. Om Karma og Jonah og den store kamp mod stendragen. Tag til fange, gårde.